Og som du fortalte sidste år, da du stod her på Rådhuset, da du havde vundet Tour de France første gang, så sagde du, at din og mange andre rytteres bedrifter i høj grad er resultatet af alle dem, der er bagved jer. Også for dengang, hvor I var små og endnu ikke overhovedet turde drømme om en dag at stå og vinde enten en etappesejr eller Tour de France. Det er de hundredvis, det er de tusindvis af frivillige rundt omkring i hele Danmark, som også når det regner og sneer står derude, der er en af de vigtigste årsager til, at I kan stå her i dag. Så kære Danmark, giv lige alle vores frivillige, både trænerne, hjælpetrænerne, alle dem, der laver mad og gør rent og rydder op og organiserer træningstur, giv lige det frivillige Danmark en kæmpe stor hånd. Til jer 11, der på fornemmeste